Du tager damage af det der, gør du ikke det? Nej. Okay, måske lidt. Vi kan få en anden. What the Nej, vi skal have anden, gutter, vi skal have anden. Hvad er det, de her energy crystals gør? Ja, man kan putte dem i, man kan putte dem i bil. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Vi skal have anden! Nej! Åh! Helvede! Vi kan putte ting ned i. Det ved jeg ikke, jeg bliver helt nødt ned, så jeg kan ikke se noget. Nej, det der, det er use. Hvad med den her? Altså, jeg vil gerne finde ud af, hvad den her gør. Den energy crystal. Så køber vi en af dem. Hvor er anden? Ja. Jeg siger dips på upgraden. Ja. Hvad har du købt? Ikke noget. Hvad er det anden? Del, du. Altså, man skal aldrig dele. Altså, jeg suger det der på jorden nu. Nej, Ja, det gør det. Han må også. Det bruger jeg derinde først, fordi han er host. What the fuck? Hvad fik noget? Jeg fik ikke noget. Måske. Bare hold ham i luften. Hvad vil du gøre? Det er ikke egentlig. Haha. Det er ikke... Spil ud af vinduet, spil ud af vinduet, ud af vinduet. Gør man det? Der sker ikke noget, men jeg tror bare, at vi skal have flere. Jo, jeg tror Hvem sagde det? det? 3 mere. Hvem sagde det? Oj, jeg har fundet en klovn. Vi har big ass væser. Det er sådan noget med, hvis du trykker på næsen, så spytter han penge ud, eller sådan noget, tror jeg. Se noget. Det så jeg. Min fejl, gutter, min fejl, min fejl. Så du er måske den værste, jeg kender. Du er måske den værste, jeg kender. Jeg tror... Hvad var det der åbnede? Guys! Jo! What the fuck? Der var fløde i hovedet. Altså, vi kaster alle vores penge væk ind i shop. For alt muligt useless. Nej, nu fik vi 2 ud af 5 energikrystaller. Ja. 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 Ja, de der crystals. Det så jeg godt. Nej. Fuck. Så er det der, de gjorde. Åh, det var ikke min skyld. Jeg er et dårligt hus. Ikke beskyld mig, please. Jeg kan ikke holde til det. Adam døde, som der hvor at Brygger han valgte at troll. Det var ikke mig, what? Det var ikke mig. Checkpoint er herovre. Ja, Det er slidt herovre, men stacker det ikke? Alligevel, altså, hvis vi hælder det hele i nu, stacker det så ikke til næste gang? Jo, men vi kommer herovre igen. Okay, så er det. Det er the greatest minds of our generation, lige nu. Nogen, der lige giver noget liv her. Jo, hvad så? Det er, hello, please. Jeg skal have lidt liv. Vent, pause, guys. Jeg skal nok backshot nogen. Mig, Mikkel, mig. Hey, yo, guys. Sådan der, okay. Mere. Og så står der stille. Yes. Nom. Bliv siddende. Bliv siddende. Det er lidt Discord. Jeg har host. Prøv lige at se Discord, det er crazy. Adam Pulser Q. Hvorfor Brygger kan det der, vi andre ikke kan? I tykke. Min brødre har alle buffs i verden. Jo, der er noget her. Chat. Jo! Jeg kommer. Jo! Lad være, du dræber mig! Ja! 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 Nej, hvad sker der, homie? Hvorfor kan I være der? Fuck af, gå væk fra mig. Gå væk fra mig. Gå væk fra mig. Hjælp mig, team.
Okay, jeg er kun igen, gutter. Okay. Har vi Brøkkers krop, han døde? Ja, det er Jeg har taget prøves. Jeg ved ikke, hvordan han døde, men han døde. Ja. Fucking luder, mand. Kommer lige lidt mere. Nej, den vej. Den vej. No! Og crystals. Tag en crystal. Ikke den der klamhammer igen. Nej. Nej. Nej, idiot. Seriøst idiot. Hvad laver han? Ej, køb Hvad den laver der han? hår. For helvede. Jeg har en, og jeg har lige taget den. Ja, kom så. Det var meget noget. What? What the f... Nej, nej! Nej. Fuck det der. What? Det er sygt fucking crazy gjort. Det er jeg selvfølgelig ked af, men Det er sygt. Har du styr på det? Eller skubber du det ned i hullet også? 50-50. Nej, Daniel! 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 Yeah. Okay, vi har den her, vi har den her. Danny, bare gå med det der. Jo, vi har den her. Men det gik blødere, kan jeg, tror jeg. Det... Nej, men jeg gider ikke limit-test. Men det kan de ikke. Prøv at se. Altså, man se, den mister ikke noget. Okay. Det er sådan set. Okay. Åh, for med cash. Der skulle ikke, jeg ved ikke, hvad de snakker om, der er et lavarum. Lavarum. Nå, altså her. Øj! Der er en magisk stav der, Oh, der er en fucking kost her. Der er speed demon 700 gange. Damn. Ej, Ej, du må ikke hoppe på den. min fejl. Oj, nej. Jamen, jeg bliver sgu da bange. Okay. Kom, nu samler vi den cube op. Nej, okay, Adam. Hvad? Hjælp! Et eller andet! Nej! Ja. Nej! Hvor skal jeg hen? Nej, ikke her! Er det et eller andet sted her? Nej! Hvad? Nå, der var en stor kost derinde, og eller noget, jeg henter. Easy! Yes, king! Give me a kiss! Have og bagfra. Tag mig. Tag mig. Okay. Adam er dræbt. Død Adam. Hvordan? Jeg ved det ikke. Ja, okay, chill. Helt det er lort. Og så skal vi til at dø igen, for Adam han kan få 25 liv. Den døde Adam. Hvad? Nej, giv slip. This is not you. Du gør det ikke. Hvad for mig? Jeg har ikke noget liv. Hvor jeg magter ikke med stå bag. Det var den dummeste, jeg kender. Hvad? Slap af. Adam, det var ikke mig, der skød dig. Var det ikke det? Hallo? Fuck, jeg mister meget value. Ej! Der var et alien på jer helvede. også. I gik ind i alien. Så du ikke det? Der er ikke varme Gjorde vi? noget. Ja, det er derfor han løb. Nå, løb han? Ja, han gjorde. Han sagde ikke noget. Han løb. Hvorfor siger han ikke noget?
Køb dukken. Kommer. Adam, han er den største pussy. Det er han virkelig. Gutter, der er noget på 40 løg herovre. Og det blev jeg bro. På den der. What? Åh. Kom Carsten lige hjem, eller hvad? Det tror jeg. Åh, helvede. Okay. Så hvis Adam var med der, kunne de have flyttet det klaver? Ja. Ja, lige så stille, så kan vi gøre det. Vi skal lige have Adam til at... Fuck! Nej, no way. Ej. Lige med. Jeg tror, Laura er kommet hjem. Au. Det der klaver, det er jo ingenting værd nu. Det er meget HP, bro. Men hvis der er giver sig 40 HP, bro. Er det rigtigt? Det Ja. gik ikke så godt, da jeg prøvede at skyde dig rummølsen. Eller slå det der rummølsen. Bro, den her kommer ikke til at noget her. Det gjorde ikke en skid. Han kommer nu. Nej. Åh, shit. Ja, hvor kommer Adam fra? Jeg ved det ikke. Hold bare gennem det hele tiden. Adam, jeg hader dig. Nej, jeg skal lige fikse Ja, det mig. skulle du da. Hallo? Nej, Hallo. nej, nej! For helvede, jeg hader jer. Ja. Jeg ved det virkelig ikke. Bro, hvad så? Fuck, det var nederen, det der. Altså, hvad laver I dem? Jeg ved det ikke. Men tax man. $5. Vent. Adam, hvor har du været hen? Altså, hvad er der med dig? Jeg har løbet rundt efter Bro, Lou. nej, du har jeg. Det har jeg. Ja, nu skal lige kigge dig på. Og så ko. Den er lige der. Hallo? Det er så fucking wack. Ej, det er måske det sygeste. Han er lige her. Jeg jumper ham. Der. Ej. Damn. Ej, jeg føler godt, vi kan komme længere, hvis vi bare ikke fucking troller. Jo. Last Jo! man standing. Så er der war, eller hvad? Hvad skal... Jeg forstår ikke, hvad vi Så skal. kom! Hvad vil du? Vi rører sammen. Okay, kom. Yes! Au! This! Wow. Det var svært, at jeg gjorde det. Det var svært. Din stemme var også sådan en muffel. Prøv lige at gøre det af mig. Nej! Du kan ikke sige, jeg er ikke.